Mit navn er Henrik Stubbe fra Dong Energy, og vi har stillet de unge mennesker den opgave, hvordan producerer man og håndterer man energien i det fremtidige selvforsynende hjem. Det er kort og godt opgaven. Og det har været utroligt spændende at se, hvad de unge mennesker har fundet ud af, den opgave. Jeg må sige, at jeg er meget, meget positivt overrasket over så mange kreative og spændende forslag, de unge mennesker kommer med. Det er helt fantastisk. Der er virkelig gode idéer. Der er et hold, som har fundet på at designe tagstenen som solceller, så man laver hele tagfladen til solceller, og man kan skifte en solcelle ad gangen. Og det, der er lidt smart, det er jo levetiden på solceller er 30 år, og det er typisk også levetiden for et tag. Så det er godt tænkt. Det er også godt tænkt ud fra det synsvinkel, at når man spørger folk, hvorfor de ikke vil have solceller op på taget, så er der mange, der siger, det vil de ikke, fordi det er grimt, og det ødelægger arkitekturen på huset. Og der mener, at de unge mennesker har ramt plet her. Der er andre, der har lavet forslag, med sol og varmepumper. Men de har tænkt så langt, at man kommer til at have noget batteri eller noget energilager, fordi det ikke altid solen skinner, og det er ikke altid, at vindmøllerne kører. Så det har de tænkt ind, og de har også tænkt noget smart styring af apparaterne. Det er virkelig godt gennemtænkt. Så er der også nogle rigtig gode præsentationer, og det spænder lige fra rigtig flotte videoanimationer i den ene ende, som er meget kreativt, men mindst lige så kreativt er jo de papfigurer, hvor man har bygget huse og vindmøller og træer og skove og alt muligt op i pap, og det er sådan meget mere håndgribeligt at røre ved i forhold til det der video, så er der stor vide i det og meget spændende og meget dygtige unge mennesker.